Horsens og Sønderjyske kæmper for at hænge fast i det der top 6-tog, som er ved at stikke lidt af for nogen. Så er vigtige point på spil her i den sidste kamp inden jul. Jakob, du får lov ikke for. Hvad skal vi så spille på? Sønderjyske til ikke at tabe. Dækket af med en draw no bet. Og Horsens, de er uden sejr i 8 kampe. De kan ikke være favorit mod nogen. Sønderjyske, ja. Horsens er ganske vist ubesejret på hjemmebane, men kampen ligger ofte og vipper. Og jeg ser Sønderjyske som det hold, der godt kan slå dem for første gang. Draw no bet, Sønderjyske. Sønderjyske 3 sejre træk på udebane. Præcis. I enige. Draw no bet på Sønderjyske.